Hvem har de flotteste speedway dragt? Dragt op? Dragt? Det har jeg. Altså, det er altid no. Jeg tror, alle er rimelig glade for deres speedway dragt. Ja, det synes jeg. Det tror jeg, eller, det tror jeg også. Altså, det er meget forskelligt, jo. Man kan sige, Iversen, han kørte den rimelig crazy med sine splatterfarver. Der har været dope på de sidste par år. Ja, den får Anders. Han skal have lidt succes. Har vundet land, jo. Nu er han blevet høvlet ned, så Anders har den pæneste, synes jeg. Efter han er kommet væk fra alt det lyserød, så er han blevet pæn. Iver, han har stadig lidt børnefarver. Iver, han har sådan en graffiti-dragt, hvor man ikke kan læse, hvad der står. Det er jo åndssvagt, det er jo dumt. Det er jo, det er jo der, hvor det er, han har lavet det i frustration. Det er du nok ikke haft dengang, har du det? Hvor mange farver har du? Jeg synes sort, jeg går lige sort. Jeg synes ikke, der er så mange, der har sort, rød og hvid. Så nu har vi ikke set alle nye i år, men jeg synes, det er rigtig tidligere. Godt. Tidligere, det er jo svært. Ej, vi make det måske. Men jeg synes jo, de er meget farverige. Ja, men jeg synes, de er flotte alle sammen. Det ser godt ud, at de repræsenterer sig godt. Og jeg synes jo, vores nationaldragt er flot. Ja, det synes jeg. Den er nok den flotteste. Ja, helt sikkert. Den er den røde, hvide der og guld. Den skal stå øverst i år. Rigtigt. Så er der nogle af os, der kørte lidt mere simpelt, ikke? Og så er der nogle, der... Der er Michael, som også har gang i ret mange farver på en gang, ikke? Noget gul og orange og sort og grå og hvid, ikke? Han har lige taget en malerpind ned i sådan en guldspand, og så har den lige sagt... Der er lige en, der lige har brækket sig ud over hans skærm og hans forhjul, ikke? Altså, med en gang guldmaling. En gang guld eller sort maling der. Ja. Jeg ved sgu ikke, hvem der har den flotteste speedway-dragt. Altså, jeg synes sgu, vi alle sammen, vi er spændt rimelig godt op til lir. Men jeg synes, de har en mærkelig blanding, altså... Jeg ved sgu ikke, hvem der nogle gange giver dem de idéer, altså... Nej, de har nok en sponsor, der bestemmer lidt. Det kan godt være. Så har Iversen, han har en splatterbutik som sponsor. Hvad med ham? Jamen altså, Thomsen, det er også bare, det er noget, der er blevet vendt i et eller andet kamp med noget guld og noget sort og noget, eller noget militærfarve, ved det ikke. Altså, nogle gange så tænker jeg også, at han har fundet på det. Ja, så det. Men det, bare det kører stærkt, så det, sådan, det er lige meget, hvordan det ser ud. Jamen, så vil jeg sige til det. Det har Iversen også. Det har han valgt selv. Hvad har de haft? Hvad er det, de har? Slut. Den har han meldt. Men jeg kan ikke snakke om, han har sagt. Altså, jeg vil sige det sådan, at jeg har ikke haft den sidste mange år. Den der, du havde, da du altså kørte en træsk, vi der overfløjte den der. Nå. Eller over, jo. Ja. Men jeg giver ikke mere nu. Du har meldt. Peace out.